Det er blevet mandag morgen, klokken er 6:30, og jeg sidder ned i bilen og skal til at køre et smut til Ystad, hvor jeg skal have færgen over til Bornholm, hvor jeg skal være over de næste 2 dage og snakke med nogle af de pakkeshops, vi har over på Bornholm lige og servicere dem, og så skal jeg se, om jeg ikke også kan finde nogle nye, vi kan have med. Jeg skal have færgen 8:30, og man skal være tjekket ind lidt før. Jeg tror faktisk, jeg kører rimelig god tid, men jeg skal også lige have fundet noget morgenmad på vejen. Jeg gider egentlig ikke sidde og spise på færgen. Det er altid sådan lidt et cirkus, synes jeg, at spise på en færge. Det er som om, at det er en af de processer, der stadig ikke er blevet sådan helt optimeret i den her verden endnu. Så jeg skal lige have fundet et eller andet, jeg kan spise på vejen. Jeg er kommet til færgen i faktisk ret god tid. Jamen noget af det, jeg gerne vil snakke lidt om i den her video, det er, at der er sket nogle ting ude på mit arbejde ude i Bring. Jeg har fået ledelsesansvar langt om længe derude. Så det betyder jo også, at nogle af alle de her shutter creation ting bliver skubbet sådan lidt i baggrunden. Det er noget, det, jeg skal bruge den her Bornholm-tur på. Hvad min nye plan så er. Skal jeg fortsætte den her vlog? Og hvad skal den egentlig handle om? Der kommer vores Bring-bil over i baggrunden der. Vi er nu næsten kommet i havn, og vi sidder alle sammen her på dækket hernede. Der er altid sådan et spændt stemning, som folk bare virkelig gerne vil hurtigt ud af den her færge. Og de fleste af dem skal sikkert ikke nå en skid. Jeg derimod har pisse travlt. Man kan godt mærke, at det ikke sådan helt er blevet sæsonhård endnu. Men det er sådan, der er sådan en følelse af, at det er lige op over. Der er noget meget fint herovre. Helt stille og roligt. Det tror jeg er et perfekt sted til, at jeg skal gå lidt i tænkeboks med, hvad der skal ske med den her vlog, hvad der skal ske med Shutter Creation og det projekt. Jeg kan sagt, der var hyggeligt herovre. Jamen, jeg havde lidt sådan en aha-oplevelse her for nylig, hvor det faktisk gik op for mig, hvor vigtigt det er, at der er en balance mellem den, jeg er på arbejde, og den, jeg er, når jeg er derhjemme. Og det har der lang tid ikke været. Jeg var nok gået lidt i stå i den rolle og det job, jeg havde i Bring. Så Shutter Creation blev mit frirum, hvor jeg så kunne fokusere på, at der måske ikke skete så meget i min karriere i Bring, men så skete der en hel masse i mit eget lille projekt, så var det helt godt. Men der var bare ikke en særlig god harmoni mellem at skulle være på et arbejde, som ikke rigtig gav mig så meget. Og så skulle jeg så om aftenen være Shutter Creation Mikkel, og det skulle give mig energi til en hel dag. Så det var en svær balance, fordi nu har jeg ikke behov for, at Shutter Creation skal fylde lige så meget. Jeg har ikke behov for at få det her afbræk fra, at jeg måske var gået lidt i stå i min karriere. Jeg synes, det er skide sjovt at gå rundt med mit kamera til billeder, og det hygger jeg mig ret meget med på grund af den situation, jeg var i Bring. Så følte jeg, at der skulle laves noget firma hurtigere ud af det, end der måske havde behøvet at være. Nu synes jeg, at jeg får mulighed for at have Shutter Creation som sådan et, ja, sådan et kreativt frirum, hvor jeg kan få lov at lege lidt med nogle forskellige ting, og ikke behøver nødvendigvis at skulle have en masse kunder i løbet af ingen tid. Det giver faktisk en god ro. Men de her videoer, dem ville jeg komme til at savne, hvis jeg ikke skulle lave dem. Der kom lige en dame cyklende forbi her. Hun var lige ved at dreje hovedet fuldstændig af led, fordi jeg gik herinde i marken og snakkede til et kamera. Altså ikke det hele, der er kommet helt til Bornholm endnu. Men okay, jeg har ikke set nogen i København, der går sådan og taler til et kamera og laver en vlog, så det ville også være mærkeligt, hvis de synes det var normalt herovre. Så fair nok, det er okay, du kigger efter mig. Det var sidste stop for i dag, så nu skal jeg bare lige have fundet mit hotel. Så har jeg fået mit værelse, det er selvfølgelig rigtig lækkert. Det er også et fint værelse, og det er ikke fordi, jeg skal brokke mig. Jeg ved bare, at der har udsigt til den anden side. Og jeg har fået den ende ud af havudsigt. Det er selvfølgelig fint nok. Det er stadig en fin udsigt. Det er stadig hyggeligt. Det havde bare været rart måske lige at kigge til vandet. Jeg har et lille stash herude. I gang med arbejdet. Jeg skal have en eller anden form for glidende overgang fra den her dag til i morgen. Og der tænker jeg, at der ligesom skal være sådan et skift i, at nu bliver det nat. Så jeg skal se, om jeg kan fange et eller andet solnedgangsagtigt timelapse-hejs. Der hænger en masse bøjler herude i gangen. Det har man selvfølgelig ikke brugt, fordi herinde der hænger en trip-trap-bøjle-stang-ting. Så den bruger jeg selvfølgelig. Der er altså bare lidt en anden ro herovre. Det er meget fint. Jeg ser, om jeg kan finde et ordentligt spot til at sætte kameraet op. Jeg er lidt sent, du kunne rigtig nå så langt. Det ville være meget fint at komme derud på den der pynt herude bagved. Men jeg ved ikke, om det giver så meget mening at gå helt derud. Så jeg kan finde et spot hernede, så der lige er lidt kontekst, så det ikke bare er en solnedgang, men der er et eller andet i forgrunden også. Det er blevet morgen, og jeg
vil som sagt løbe en tur, så det tror jeg bare, at vi kommer afsted med. Vejrudsigten sagde, at det ville være overskyet, men solen skinner, så det er ret lækkert. Så ja, det er bare om at komme ud og lige nyde solen, og så komme tilbage og spise noget overmad. Det var hårdt. Der er meget bakke på Bornholm. Nå, men jeg vil tage et bad og så ned og spise en morgenmad. Jeg ved sgu egentlig ikke helt om den her Bornholm-tur, om den har gjort mig meget klogere, eller om den har gjort mig mere forvirret. Jeg tror, min tanke er, at Shutter Creation går over og bliver sådan mit kreative frirum, hvor jeg kan få lov og selvfølgelig fortsætte med at have foto som en hobby, men det er ikke mit mål, at jeg ligesom skal løsrive mig og være selvstændig. Den del bliver ligesom sat på pause. Og så er alt mit fokus selvfølgelig lige pludselig at skulle være chef og skulle udvikle mig i rollen som leder. Og det tror jeg faktisk er det, som den her vlog kommer til at handle om fremover. Og jeg tror egentlig, at tanken er, at jeg bare fortsætter med indtil videre i hvert fald og dele den der vlog i Shutter Creation regi, så det er stadig Shutter Creation siden, der får lov at dele det og så videre. Op i mit hoved synes jeg, det er mere logisk, hvis det var min egen side, hvis det var mig selv, mig Mikkel Bennetsen, som ligesom delte det video, det var min YouTube-kanal, det kom op på. Nu synes jeg, har den her Shutter Creation-platform, og det er jo ikke helt perfekt, at Shutter Creation er et firma, som skal tage billeder, og så handler noget, en del af vloggen, om hvordan det er at være leder og være far og hvad eller andet. I teorien burde jeg jo nok lave en blogside, et eller andet. Noget, der handlede om, hvordan man udvikler sig som leder, hvordan man tager de første skridt der, og hvordan man ligesom får en god familie-arbejdsbalance i sit liv. For det er jo det, som jeg skal til at finde ud af nu, og det er det, mit liv handler om lige nu. Det er den historie, jeg gerne vil fortælle. Den rejse, jeg skal på nu som leder, og udvikle mig der, og samtidig skal jeg udvikle mig som par og familiemand. Og indtil videre, så bliver det altså bare fortsat med at blive delt i Shutter Creation regi, og så må vi justere lidt undervejs. Det kan være, at jeg laver en længere video omkring, hvad jeg så skal gøre. Det her har været lidt, men Tak for bil, jeg glæder min ven.